ne bilo. Alla, gigig. Fjert? Kan den køre hurtigere? Hvor kan den køre efter fra? Den kører på efter. Kommer skolevognen ud, når vi er færdige? Hvem er det nede? Kom, Kine. Ja, tak. Kan jeg tage det alle tre på en gang? Ja, det skal jeg. Kan du flytte den? Ja. Kan du flytte den? Kan du godt forkere din vaske? Kan du godt forkere din vaske? Hvad er det her morgen? Ej, jeg er skønt. Hvad er det, du har i gang?
Så kan vi se den over, så kan vi se den på skamme. Det var også sådan, det var ikke gået, hvis der var container låst. Det var også sådan, bare givet. Ja, jeg skulle sætte den på min nu. Hvordan er det hele kønt, når der er anspået? Så er du jo anden. Ja, det er godt. Så må jeg være sikker på, den ikke er fat i skammen. Den er jo bag så. Nej, det er står lige tæt på. Han er ikke bag så. Nej. Den op på din blåbog, eller sæt den op? Nej, sæt den herover. Så tager den og ligger bare. Det Thank you.
Evo, što se ne znam. Evo, što se ne znam.